Hej alle sammen, velkommen til den her video her. I dag så skal vi lave et eksperiment med eddike her, og så også lidt bagepulver. Så lad os se, hvad der sker. Nu hælder jeg lidt eddike i. Perfekt. Ja. Og nu hælder jeg også lidt bagepulver i. Kæmpe skefuld. Tre, to, 1. Det vidste jeg slet ikke engang, der skete. Nej. Det er fordi, når det her det sker, det betyder, at der sker en kemisk reaktion mellem de her to, der laver meget speciel gas. Det er rigtigt. Så er vi simpelthen nået til eksperiment 2. Og det kræver egentlig bare det samme som det andet. Bare med en ballon, der skal prøve at blive pustet op med de her ting her. Så skal vi ikke prøve det. Lad os komme i gang. Så hælder man eddiken cirka hertil. Lad os gøre det. Lavet sådan her trakt her, så skal man bare hælde noget bagepulver ned i. Nu har jeg fyldt den her ballon op med noget bagepulver. Så nu er det tid til at sætte dem på. Nu er det tid. 3, 2, 1. Wow! Jeg har lavet en bombe ud af de ting, som vi så før. Ud af det der eddike-eksperiment. Så lad os bare hælde lidt bagepulver på. Hvor mange skal du have? 3. Lige nok, så skal man rulle den rigtig godt sammen. Yep. 2 deciliter eddike i. Og så 1 deciliter varmt vand. Så lad os komme hen og eksplodere. Jeg bliver klar. Så er den her bagepulverspose i. Er I klar? 3, 2, 1. Løb! Kom ind i bomben!
man kan sindssygt mange ting, eller sindssygt mange eksperimenter med de her to ting her. Fordi de laver en gas, der hedder CO2.